Det træ, jeg sidder ved nu, det er jo en pawpaw. Simen er triloba, og alle dens slægtninge vokser i troperne, for eksempel i Mellemamerika og Sydamerika, men lige præcis den her art har bevæget sig op igennem Nordamerika og blevet løvfældende. Jeg ser, den er parat til at smide bladene nu, og meget, meget vinterhårdfør. Den kan sagtens tåle 25-30 graders frost. Den giver nogle sjove små frugter. Umiddelbart minder den jo meget med en mango, men den ser helt anderledes ud end en mango indeni. Hvor en mango har kun én stor sten, så har den her to rækker af smukke sorte sten. Nu prøver jeg at skære den over. Når den er fuldmoden, så er den lidt mørkere gul end det her. Den er meget lys, og det er så fordi, den ville godt lige have haft en uge sommer mere. Og sommeren i år har så heller ikke været alt for god. De kan sidde sådan i fingre, i hænder, op til 3-4-5 stykker, men ofte sidder de en og to sammen. De modner her sidst på sæsonen i oktober-november, lige samtidig med løvfaldet. Og i en god sommer, så er de klar til at spise lige fra træet. I en dårlig sommer skal de lige ligge eftermoden lidt i vindueskammen, ligesom de sidste tomater. Den her sort, den hedder Prima 1216, og den er selvbestøvende, og den har samtidig ry for at være meget sen til at modne. Så det er nok derfor, at den måske sådan lige knap nok er blevet færdig i år. Fordi sidste år, der synes jeg, der var de større og mere modne på det her tidspunkt af året. Men duften er meget karakteristisk, og konsistensen er lidt ligesom avocado. Man kan spise den med en ske. Og jeg har altid synes, den smager pragtfuldt, men det er noget, der deler vandene lidt. Nogle synes, den smager fantastisk, og andre er ikke så vilde med den. Den smager rigtig godt nu her, men havde nok alligevel haft gavn af en uge eller to mere. Men bestemt spiselig. Nu tager jeg lige to rene skeer, så kan andre få lov at smage også.